Ba-da-ba-da-ba-ba-da-ba-ba-da-ba-ba-da-ba-bam. Yep. Ja, goddag. Fik du lige op på El Camera? Hov. Skal vi logge det op på din blog, Simon? Kom så. Ej, hvor er du dygtig. Ja, så står det op nu. Jeg farer lidt i vejen. Sådan der. Ej, hvor er du bare dygtig, hva'? Hvor er du på vej hen, skat? Er du ved at være træt? Hvad så? Ja. Hvad siger du på situationen? Jeg synes, du burde se lidt travlt ud, skat. Du kan tage min hånd her. Så synes du kan gå herover. Ja. Kom så. Far, han har ved dig. Kom. Ja, kom bare. Så bare tage et skridt. Nej. Nå. Ja, det er Moe, der er derovre. Kan du sige pænt farvel ind i kameraet? Ja, nu tager du fat i det, ikke også? Så er vi helt tæt på. Helt lille bandit. Oh. Bum. Bum, bum, bum. Hvem har vi der? Up, up, up. Jeg kom der op med dig. Så er både far og Simon her på. Så må vi have lagt det ud på din lille blog. Ja. Og derovre ligger mor. Vi ser, om hun kommer med. Så, kan du sige pænt farvel? Farvel! Farvel, vi ses.